så er det blevet tid til denne her Laban. Det er jo en god gammeldags Desert Eagle, som bliver brugt rigtig meget i film. Især Arnold Schwarzenegger render typisk rundt med sådan en her. Det er en ekstremt kraftig pistol. Nogle definerer det som den kraftigste pistol i verden. Og den skyder også med sindssygt kraftig ammunition. Kaliber 50 Action Express. Den kan også bruge nogle andre typer. Den har 7 skud i. 9 skud, hvis den har lidt mindre kaliber. Men den her, det er virkelig noget akrobat. Det er en, der bare kan skyde hårdt. Jeg vil tro, man har ret svært ved at ramme med den, men altså, den er fed. Og det var den, vi brugte i en lille bitte sekvens i filmen, hvor at to håndlangere, de går i dækken bag et træ sammen. Og den ene har så den her pistol. Og den anden bliver så misundelig, fordi han har den her store pistol. Og så er det så, den ene løber ud og bliver skudt, og så den anden tager pistolen. Og det var sådan en lille mini-historie, vi fandt på, fordi vi synes det var lidt skægt at lige lave en lidt dybde til nogle af de her personer. Så jeg synes allerede, man sådan kan danne en lille smule historie op i hovedet, fordi de her to, de er sådan lidt... De har måske en rivalisering gående, og den ene bliver ved med at være lidt bedre end den anden. Og så har han dælme også en pistol, der er større. Så har den ene, han bliver bare glad, at den ene bliver skudt, så tager han pistolen op, og så er han lykkelig, og så hopper han ud. Og så bliver han så også skudt selv. Pistolen brugte vi også i min film Lejemorderens Ansigt, og der var den til en af skurkene, fordi han skulle virkelig have en stor pistol til en stor mand. I den her film bliver den mere bare brugt for skæg til den her lille gimmick. Men super fed pistol. Det er en replika, så den kan ikke skyde. Men så det er mest bare for show, at den ser fed ud. Og så er den godt tung, skal jeg helst sige. Men en fed våben, som alle de seje bruger.